Kom så. Smukt, Martin. Fuck. Bare lige en enkelt mere, især hvis den anden er hier. Vi kan roligt bøje af. På trykkerne bordet er gulvvarm. I dag har vi øl i ølkrus. I morgen har vi ondt i styrhus. Tag en ordentlig tår, restige hår. Bare lige en enkelt mere eller to. Tag en ordentlig tår, restige hår. Bare lige en enkelt mere eller to. Bare lige en enkelt mere, især hvis den anden er giver. Så drikker vi igennem. Vi har et så sjov ind imellem. I dag har vi øl i ølkrus. I morgen har vi ondt i styrhus. I skulle sige, vi drøber den ordentlige møbel. Bare lige en enkelt mere eller to. I skulle sige, vi drøber den ordentlige møbel. Bare lige en enkelt mere eller to. Nej, det er ikke engang knækket. Ja! Den var der ret. I think he has it. Mikkel, han gør det nu. Han gør det nu. Or not. Fuck, det går en hver eneste fucking gang. Hej, jeg hedder Mikkel, og det her det er nogle af mine sår. Først har vi et lille sår her, det er blødet lidt stadig, kan se. Ja, det er ikke så godt. Vi har mit hofte, det så jeg lidt over en uge siden, det var ikke så godt. Den er stadig lidt gul og blå hernede, og ja, den er stadig lidt rød og sådan noget. Og, min hånd, den kan jeg ikke rigtig føle, fordi at den er sådan rimelig varm og rimelig, jeg tror den er havet lidt, jeg ved ikke rigtigt. Der er ikke så meget. Jo, min albue, den er sådan lidt sammen noget af det andet her. Og du ved, mine ben, de er sådan lidt en lille smule sjovt. Jeg var lige ved at dø, mand. Ellers har jeg det fint. Hvad er det om med?
Det var nøjeren, mand! Jeg var tæt på!